her, det ser så sygt ud. Jeg er okay, der er ikke noget galt. Jeg har lige fået lavet en lakse-DNA's-behandling, eller vi kalder den rigtig for laksespermsbehandling. Meget mærkeligt navn, jeg ved det godt. Jeg har fået lavet de her ansigtsbehandlinger ret mange gange nu, og jeg kan virkelig se fremskridt. Altså, der er så meget forskel. Selvom der ser rigtig, rigtig syg ud med det her. Det er virkelig bare en behandling, alle skal lave. Det gør så godt for ens hud. Jeg kommer til at se sådan her noget tid, men man må yde for skønheden. Der er rigtig mange, som stopper mig op på gaden og spørger, om jeg er okay, når de ser det her. Mor, hvad er det, du laver? Du er helt væk, jo. Nej, okay, skal jeg hjælpe dig? Jeg ved det ikke helt. Nej, jeg ved det ikke helt. Okay, kom. Okay, hej. Okay, tag den til mig. Okay, kom, jeg må hjælpe dig. Jeg lover, at jeg tager den nu. Kom. Yorum çekti. Ya hivet her. Vi ses, girl. Men mor, jeg kommer til at se sådan her ud i et par dage. Det er mere. Jeg har ikke tjekket den hiçbir şey olmaz ki. Måske den bliver væk om i morgen. Er det ikke rigtigt? Jeg skal bare huske at massere under mine øjne. Yüzüme krem sokacağım. Sokmayacaksın, süreceğim. Sokacağım Ceylan.